Oj, se hvad jeg fandt. Hvad har du nu fundet? Askedreng. Godmorgen, bror. Hvad mener du med godmorgen? Vi har altså været i gang siden solopgang. Men arbejde er jo ikke alt her i livet. Det er derfor, vi tager på jagt. Må jeg komme med? Nej. Jeg vil ikke giftes! Kongen befaler, at du gifter dig med Frederik! Har lovet, at den, der finder prinsessen, vil få hende og det halve kongerige. Giver de hende bare væk til hvem som helst? Prinsessen skal giftes med mig. I må finde prinsessen. At redde prinsessen er mit eneste håb. Glem det! Det er forfarligt! Troldkongen har taget hende. Er det ikke bare et eventyr? Der er altid et element af sandhed i alle eventyr. Det er en gammel myte, det ved du. Fortæl mig, hvor hun er! Nej. Prinsessen er ikke vores ansvar. Tror du virkelig, hun vil giftes med dig? Askedrengen i Troldkongens sal. Har der mere, jeg skal vide? Findes der så indhjørninger? Vær nu ikke dum. Hvorfor er det dummere end en trold? For det ville da være for langt ude. En hest med horn i panden.